Ismand, Ismand. I 1904 får København sin første biograf, og den 29. januar 1906 kommer den første biograf til Amager, da Sønderbros Biografteater åbner på hjørnet af Amagerbrogade og Lærdalsgade. En lille biograf med 100 pladser, som i 1908 flytter hen på hjørnet af Tingvej. Og i 1918 skifter biografen navn til Mary. Eva, forleden morgen, da vi kørte i bus, der kom vi til at snakke om de gamle biografer. Hvor langt kan du egentlig huske tilbage? Okay. Jo, jeg kan da huske tilbage, så da jeg var 5 år, når jeg gik med far i biografen i det gamle Mary. Vi havde det meget morsomt der. Så alle de Chaplin-film og Buster Keaton. Vi stod gerne i kø for at få billetter. Men det var ikke noget kønt rum, man kom ind i. Det er jo ikke sådan som de moderne biografer i dag. Det var et stort, bart rum. Og så var der altså et klaver henne i højre side, når man havde sat sig ned. Og der sad en og spillede til stumfilmen der. Men det var meget spændende at se. Ja, jeg kan da... Hver gang at jeg nu i dag i fjernsynet ser Buster Keaton i Generalen, så kan jeg huske den fra den gang. Senere blev det jo Charlie Temple-film og den slags ting, jeg kom hen og se der. Og min far, han morste sig lige så meget over det, som jeg gjorde. Men der var jo en redsom larm, og det var jo altid unger, de fleste, der var der, ikke? Og en gang imellem, så kunne man altså risikere at få en flaske i hovedet op fra balkongen. Så der, samtidig så blev der jo lidt larm. Yderligere. Men jeg har altid været glad for at gå der. Jeg synes, det var sjovt. Så det var helt underligt den dag, det blev nedlagt, og der kom en ny Mary. 12. september 1940 lukker Mary. Ja, Eva, du siger, at der var en gammel Mary og en ny Mary. Sig mig, lå den gamle Mary der, hvor den nye Mary kom til at ligge? Nej, det gamle Mary lå på hjørnet af Tingvej og Amagerbrogade. Med sådan en sjov dør med vinduer i. Små ternede vinduer, altså ganske små vinduer. Og med den nye Mary kom til at ligge lige over for Sundby Kirke. Og så skulle man gå ind igennem en foyer. Det var der jo ikke rigtig noget af i den gamle Mary. Der gik man jo omtrent bare lige ind. Der var kun billetkontoret derinde, og så kunne man komme ind, ikke? Det nye Mary lukker i november 1975. Under mange protester begyndte man i begyndelsen af 1920'erne at bebygge landstedet Lykkens Prøve over for Amager Boulevard. Ejendommen skulle huse en biograf med navnet Røde Mølle. Men da biografen åbnede den 19. oktober 1923, hed biografen Aladdin Teatret. En stor biograf med 923 pladser. Men det var en fin biograf med stor orkestergrad, hvor Godsjalsen dirigerede cirka Halsens Mand. Og dejligt stort lærred. Der var så mange gode film der. Og der var også ugerevy. Og jeg kan da huske, at i ugerevyen, der så jeg ja, det er naturligvis Josephine Baker, jeg tænker på. Men der skete mange andre ting der også. Der kom blandt andet en Clara Bow-film. Og der var der lavet scene
filmslærredet først, og så spillede orkestret, og så kom der en sanger ind, jeg mener han hed Harry Sabert. Og så kom der 6 flotte piger i grønne badedragter og røde parykker, og så sang han om Elsie med det røde hår, for det var nemlig det, at filmen drejede sig om. Aladdin lukker den 30. marts 1971.